jeg gik jo og tænkte lidt over, hvad sker der her? Jeg havde problemer med ligesom at få alt vandet ud. Jeg blev så sendt på sygehuset for, at de ligesom skulle finde ud af, hvad skyldtes det der. Der fandt de så ud af, at jeg havde en slap blære. På det tidspunkt, der sagde de, at det eneste, der egentlig var at gøre, det var at bruge kateter. Også kateterbrugere, vi skal jo tænke på, at det at gå på toilettet, det tager længere tid, end der andre mennesker bare lige smutter på toilettet. Man skal arbejde lidt med kateteret, dreje det lidt og trække det lidt ud og sådan. Der går jo i hvert fald et par minutter hver gang med lige at sikre sig, at man får tømt blæren. Og derfor kan man sige, at alt hvad der kan reducere tidsforbruget, det gør livet lettere for en kateterbruger. Der er måske nok mange mennesker, der ikke tænker så meget over, om de reelt får tømt blæren ud. Men det kommer de så til at tænke på, når de får blærebetændelse. Når man har prøvet det nogle gange, så begynder man selv som kateterbruger at tænke på, hvad kan jeg gøre for at minimere risikoen. Sandsynligheden for gener blærebetændelse er mindre med brugen af Lutia. Altså når man starter med at bruge Lutia, oplevede jeg til at starte med, at det virkede som om, det stopper pludseligt. Og det fik mig til at tænke på i starten, at jeg vide, om jeg egentlig får tømt blæren helt. Det er jo sådan lidt af netop en aha-oplevelse, når jeg så snakker med sygeplejersken, de siger, jamen der er ikke mere urin, du er helt tom. Så er det bare en forkert følelse, jeg havde, fordi jeg vidste ikke, at der var nogen kateter, der kunne gøre det. Men det var der jo så heller ikke, før det blev opfundet jo. Det uden at man behøver at dreje det eller trække det lidt frem og tilbage, sådan, så tømmer det blærene. Og det gør der sådan i første hug, og så er man færdig. Det er jo noget, der gør brugen lettere. Så kan man være sikker på, så er man egentlig tømt ud.